pinlige øjeblikke gør os stærkere. Vi har alle oplevet pinlige øjeblikke, der får os til at ønske, vi kunne forsvinde. Men disse øjeblikke er faktisk en vigtig del af vores liv. De tvinger os til at reflektere og lære om os selv. Lad mig fortælle en historie om, hvordan et pinligt øjeblik ændrede mit liv. For nogle år siden var jeg i en situation, hvor jeg lavede en stor fejl foran mange mennesker. Jeg glemte ordene til en tale, jeg havde forberedt i lang tid. Jeg følte mig så flov og ønskede, at jorden ville sluge mig. Men i stedet for at give op, besluttede jeg at bruge oplevelsen som en mulighed for at vokse. Jeg lærte at forberede mig bedre og håndtere mine nerver. I dag er jeg mere selvsikker, når jeg står foran et publikum, og det skyldes det øjeblik, jeg troede var en katastrofe. Pinlige øjeblikke gør os stærkere, fordi de lærer os vigtige lektioner. Så næste gang du føler dig flov, husk, at det er en del af rejsen til at blive stærkere og klogere. Tak fordi I lyttede, og husk, at vi alle er menneskelige.